Jamen, så en lille nytårsjørsel her for Sønderjysk Familie Landbrug. Så fik vi jo en ny regering, og det er der jo mange meninger om, men min mening er nu, at man får mest ud af at sætte med ved bordet, frem for at være med. Og det var det bedste alternativ til et rødt kabinet, det her, at vi fik den samarbejde, han er jo midten. Og det er altid godt, når landet regerer sig over midten, i stedet for at det skal regere sig af yderfløjen, henholdsvis højre og venstre yderfløj. Så håber jeg, at den nye regering vil se over problemstillingen inden for landbruget. Og jeg håber, de vil tænke sig rigtig godt om, inden de indfører CO2-afgiften. Og det gør de jo, men hvordan de indfører det, får vi se. Så fortsat kæmpe for, at vi får indført omfordelingsstøtten. Den kan indføres stadigvæk. Selvom man nemt bliver til nå i 23, så kan det godt indføres for 24 år. Det kan vi se med blandt andet de tiltag, hvor man ikke fik forberedt til de mindste besætninger, og hvor man ikke fik sociale tilskud 77 millioner til dem, der har ude i 55 hektar. Der var de ting, der gør, at det er særdeles velbegrundet at indføre omfordelingsstøtten. Man har også gjort det i rigtig mange andre EU-lande. Markvanding. Der lykkedes det med at få fat i de 5 syge sønderjyske borgmester og holde et møde med dem i Løgumkloster, hvor Søren Vig Kolin fra Sikkes han kom og fortalte om markvanding. Og det tror jeg altså gav noget forståelse for markvandingsproblematikker, og hvor man tror, at markvanding det er lige med forurening, og at vi har grundvand nok. Det er masser af grundvand, og markvanding det mindsker faktisk forureningen, for det gør jo, at når vi har stået i gøen nu i forår, så vander vi det ned med kunstig vanding, hvis det kommer an, og så bliver gøen unødt. Hvis vi bliver forbudt og kan vande det hele ned, så bliver det liggende til her, og så udvaskes det, når regn kommer det, og så er det jo skidt. Biogas og gyldes, så er det jo en fantastisk ting, når vi har de der biogasanlæg. I dag der producerer de faktisk 30% af det samlede gasforbrug i Danmark. Det er rigtig meget, 30%. Og vi kan komme op i noget mere, når vi bare får gang i de biogasanlæg. Men det skal være landmandsaget, eller også kan det være strikket sammen på en måde, så landmændene de får potentialet af det, udbyttet af det. Og derfor er det anbefalet at melde ind i en leverandørforening, hvis I er i tanke om at starte biogasanlæg, for ellers så tager biogasselskabet fortjenesten. Og vi vil også have godskrevet de ting, de gas, der kommer CO2, det vil vi have godskrevet til landbruget, det skal udskrives til energisektoren, det eneste der hjemme. Det gør vi en indsats for. Angående CO2-afgifter, så kan vi nu altså bage lige guldråd, end vi kan lige piske inden for landbruget. Alle de her glemrende modeller i, hvordan de vil belønne for, det gør noget for CO2 og for klima. Det tror jeg, at man skulle skille voldsomt til, inden man sætter alt for mange afgifter i gang. Og slutteligt her, så er det alle sammen et godt nytår. Jeg skal gøre mig det bedste, hvad jeg kan for jer fremad i det nye år.